Vi er taget med rejsebureauet Loto Tours en tur til Bosnien-Herzegovina. Vi skal opleve en hel masse. Vi skal blandt andet ud og river rafte, besøge en lokal gård, spise lokal mad og på alle måder få den mest autentiske og fulde oplevelse af landet. Jeg dokumenterer naturligvis rejsen, og jeg håber rigtig meget, I har lyst til at tage en tur med. Men det ved du meget mere om, end jeg gør. Vil du ikke fortælle, hvad det er, vi er ude at se? Jo, altså det, der egentlig er specielt med det her kildespring her, det er, at der strømmer 40.000 liter vand ud i sekundet. Og det gør det dermed til et af de største kildespring i verden, ikke bare i Europa, men i hele verden. Og National Geographic har været med for at filme, for at løse mysteriet om det her kæmpe kildespring. Vildt! Er det sådan, man kan drikke vandet, ikke? Selvfølgelig. Fedt. Det synes jeg, vi skal gå ned og gøre, fordi jeg er mega tørstig, og har så varmt, så jeg vil rigtig gerne drikke noget koldt vand. Vi har oplevet så meget forskelligt, og som I også har kunne se på videoerne, vi har virkelig nået vidt omkring, både i forhold til madkultur og oplevelser og det med at besøge nogle forskellige byer. Så er der faktisk ikke mere tilbage end at sige tusind tak for den her tur og for alle de oplevelser, vi har fået. Det har virkelig været en fornøjelse at se noget af landet. Jamen jo, det var nyt. Det har været en kort fornøjelse. Jeg er lidt ærgerlig over, at vi ikke har haft mere tid, for der er rigtig meget at se her, men det må vi gemme til en anden dag. Ja, men jeg kunne helt sikkert godt forestille mig at komme tilbage til. Det virker som om, at der er rigtig meget, vi ikke har nået at se endnu. Tusind tak, fordi I har set med i de her afsnit. Husk, I kan følge både mig og Tanisha og Loto Tours på alle vores sociale medier. Der er selvfølgelig links til det hele nede i beskrivelsen. Det er slut med vores tur. Jeg synes, det har været vildt spændende. Det er et land, jeg helt sikkert kan forestille mig at tage tilbage til. Det er super billigt at leve der, hvilket jo gør det til en oplagt destination for sådan en som mig, der lige er gået ud af skolen og måske skal ud og rejse lidt, men heller ikke et sted, der er alt for dyrt og sådan noget. Det var virkelig billigt, men alt var virkelig god kvalitet, fordi de ikke har den store turisme endnu. Så alle restauranterne og sådan noget selv ved de monumenter og sådan specielle steder, der er. Selv de restauranter, der ligger der, er god kvalitet, fordi at de er vant til, det kun er de lokale, der spiser der. Så det var mega lækkert at opleve, og de mennesker, vi mødte undervejs, var bare virkelig cool og virkelig søde og tog vildt godt imod os. Så det er helt sikkert et land, jeg kunne forestille mig at tage tilbage til, og helt sikkert et land, jeg kunne forestille mig at anbefale folk, jeg kender at tage til. Jeg håber, at I har fået lidt ud af at se de her videoer, enten hvis I står og skal vælge ferie med jeres mor og far, eller hvis I selv står og skal tage på ferie. Så håber jeg, at I har fået lidt ud af at se de her vlogs. Jeg synes i hvert fald, det var vildt spændende at være afsted. Tusind tak, fordi I har set med. Det er rigtig, rigtig glad for.
Husk, at I kan følge mig på min hjemmeside, Facebook, Instagram og Snapchat. Der er links til det hele nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video.